Ja, den er nok kommet til skade. Jeg tror, den har slået sit ben bagved der. Nej. Jo. Men den går jo på. Ja, men prøv at se det der ben derovre, hvordan den humper. Nej, det tror jeg ikke. Nej, du skal ikke gå hen til den, Lisa. Den er dårlig, tror jeg.